Listen. Så Mads, Camilla og Michael, tusind tak. Og en særlig tak til Anne Linnet med nummeret Kysser som en drøm. Altså, det ligger jo lige på tungen, ikke? Kysser hun så som en drøm? Om hun kysser, hun kysser bedre end en drøm. Jamen, jeg synes, det var et fantastisk kreativt nummer. Jeg synes, det var meget, meget flot. Netop som I sagde, I havde den udfordring, at I ikke havde en nydanser, der var en herre og en dame, men I havde to kvinder, og jeg synes, I klarede det rigtig, rigtig flot. Den måde, I gik op med det, 100% entusiasme. Synes du ikke det? Jo. Og så synes jeg også, at I er to meget umage par. Vi har nogle lange cigarer, ikke? Og så et lille par. Og det skal I til at spille, og så to piger. Jeg synes, det var rigtig, rigtig smart fundet ud af. Og jeg synes, I var ekstremt synkrone i betragtning af jeres kropsforskellighed. Flot. Ja, altså, synkrone, det var rigtig flot. Gode ord for dommerne. Tusind tak til Anne Passohøj. Jeg sidder med det første Passohold her, og jo ikke mindst Joachim, som altså har set 3 titaller. Da du startede i Vild med Dans, ja, havde du regnet med at se titaller? Nej, det havde jeg ikke. Men jeg er så mega lykkelig for, at vi har fået det. Det er helt vildt. Hvad gik det gennem hovedet på dig, dengang du så det første titel? Jamen, det ved jeg ikke. Altså, jeg var lyst til at løbe op og kysse Jens næsten på munden. Du godt, ja, du ikke gjorde det. Ja. Silas og Louise, altså, dommerne kommer med alle mulige tekniske termer i den her passo. Blandt andet Spanish line. Hvad betyder det? Det er jo sådan en linje i passo dobbelt. Sådan en helt almindelig teknisk passo linje. Det er lidt svært at forklare. Men vil du vise det? Må jeg forklare det? Ja. Nå. Er det ikke noget... Ja, og vi venter spændt. Nå, det er bare den der. Nå, okay, jeg troede, der var nogle trin også. Okay. Hvad synes du om passoen derinde, som I lige har set?
rigtig god, og jeg synes, ja, det er rigtigt, at de har løst det rigtig, rigtig godt med de to kvinder. Dig, ja, med dame. Ja. Og du fik jo så lov til at danse med Joachim. Vil du hellere have haft Claudia, for eksempel? Jeg var meget tilfreds med dig, Joachim. Ja. Jeg vil ikke bytte. Så, Joachim. Ja. Du har jo en auktion kørende herinde med din kitesurfer. Ja, og ja, ved du noget? Jamen, jeg er sikker på, at Andrea kan finde ud af det, for det er jo altså inde på laurits.com, at den kører derinde. Ja. Og jeg ved, at altså, der er heftig lyst til, at hun står derovre, så hun har sikkert et eller andet til os lige om lidt. Men altså, der er heftig lyst til at byde derinde. Er det rigtigt? Ja, og folk byder også på din kitesurfing-lektion. Tror du, det er frokosten eller kitesurfing? Jeg er sikker på, at efter du har kaldt Toyboy og så videre, man får frokost med Toyboyen, så er jeg sikker på, at det er den, man byder på. Jamen altså, hvad kan jeg sige? Det bliver god frokost. Og fedt, og tillykke med det. I har gode karakterer. Nu skal vi se, fordi vi skal jo se, om I holder fast i jeres førsteplads, og om I kommer lidt op i hierarkiet. Andet passo-par kommer ind her. Og der var lidt action derinde. Hvordan var det, Camilla? Ja, men det var dejligt. Ja. Jeg kan godt lide den her dans. Ja. Endnu en af de der... Ja, og Louise, du spiller jo håndbold, så du er vant til den slags. Altså passion, eller? Passionen, ja, selvfølgelig, det er det, jeg mener. Jo, det er rigtigt, så til en vis grænse i hvert fald. Ja. Men det er jo fantastisk. Men altså, når du sådan står over foran en... Ja, præcis. Vildskaben, jeg synes, det var fedt. Altså, men kunne du trække sådan noget fra, nu går du ind til anden halvleg og tænker, nu skal jeg give den gas. Var det lidt den samme indstilling, du gældte? Fuldstændig, og så tænkte jeg bare på en, jeg sådan godt kan lide, og sådan på håndboldsprog, sådan at give fuld skrald, ikke? Ja, det er godt. Og jeres karakterer er klar. Og jeg har haft den store lommeregner fremme her. Og Louise og Michael. Undskyld, Louise og Michael. Ja, men det er jo altså det er i seng med fjenden det her, ikke? Så nej, Louise og Mads, I skal bruge 30 point for at holde fast i jeres anden plads. Og Camilla og Michael, I skal bruge 37 point for at holde fast i jeres tredje plads. Okay. Ja. Så karakteren er klar. Ja. Og de kommer her. Nikolaj Hyppe. 8. Anne Laxholm. 8. Oi. Jens Werner. En stor 8. Og Britt Bendiksen. En stor 8. 32. Ja. Og det er helt store regnestykke, kan man lige sådan sidde og lægge sammen derinde, og så skal vi nok lige rige stillingen op om ganske få sekunder. Jeg skal lige spørge dig, Camilla, arbejdet med den her passo doble, hvordan har det været? Jamen, det har været simpelthen så hyggeligt. Altså, det er jo så dejligt. Men er det ikke intenst? Jo, men det er jo det, jeg kan lide for Søren. Jeg vil jo have det der kraften frem, ikke? Så.